Jeg tegner typisk mennesker, ting jeg ser på gaden. For eksempel da jeg var i Paris, så tegnede jeg også nogle gange i gaderne, og mennesker jeg synes så sjove ud, og især i metroen, så er der virkelig mange sjove typer. Altså, når folk er ude i offentligheden, så agerer de bare helt naturligt. Det er lidt sværere at få nogen til at sidde model for en, fordi det bliver mere kunstigt. Så derfor er min inspiration meget udenfor i bylivet. Altså, når jeg tegner en tegning, så for mig er det sjovt at få et specielt udtryk frem. Så når jeg viser det til folk, så griner de, eller jeg kan se lige med det samme, at de synes, det her det er fedt.